Hej og velkommen til denne vejledning. I dag vil jeg forklare, hvordan du registrerer dig på vores platform, så du kan få adgang til dit backoffice. Det første skridt er at bede den person, der præsenterede dig for denne mulighed, om registreringslinket. Når vi har linket, klikker vi på det for at blive omdirigeret automatisk, eller vi indtaster det manuelt i vores browser. Linket fører os til en registreringsside som denne. Her skal vi udfylde felterne med vores oplysninger. Vi skriver vores e-mailadresse, det brugernavn, vi vil bruge på platformen, den adgangskode, vi vil bruge til at logge ind, og vi slutter af med at skrive adgangskoden igen for at sikre, at vi har skrevet den korrekt. Hvis adgangskoderne stemmer overens, og vi har udfyldt alle felterne med vores oplysninger, kan vi klikke på knappen Submit. Nu beder platformen os om at bekræfte vores e-mail, så vi skal åbne vores e-mail, tjekke vores indbakke, og her bør du se en e-mail som denne. Hvis du ikke kan se den, skal du huske at tjekke din spam-mappe eller bede om at få den tilsendt igen. Når vi har indtastet e-mailen, skal du rulle ned og klikke på knappen, hvor der står Verify e-mail. Og tillykke, fra dette øjeblik er din konto blevet aktiveret. Nu kan du logge ind, få adgang til dit backoffice og være en del af dette fællesskab, der drager fordel af de nye tendenser, der ændrer verden. Vi håber, at du fandt denne vejledning nyttig. Vi ses snart.